hårdeste for mig var nok de sidste 4 km, hvor jeg overvejede mange gange at sætte mig ned og bare sige stop. Jeg var så træt og smadret. Det hårdeste for mig, det var nok, at jeg gav mig for meget i starten, og jeg blev hurtigt udkørt. Og så var det bare at holde ved det sidste. Det fede er, at vi har gjort det, og nu er vi færdige. Det er fedt. Vejen hernede, der kørte jeg bag ved en AGF-bil, og der stod viljen til at ville. Og så tænkte jeg bare, at jeg vil løbe alle 21 kilometer, uanset om det så er i sneglefart. Så det har jeg gjort. Det var langsomt, det var under 3 timer, men det gik. Ja, jeg synes det fedeste var bare at komme i mål, og for at gennem mål, som var kommet under 2 timer. Så det var mega sjovt. Mega sejt. Og så er det bare fedt at få lov at løbe sammen med alle de her unge mennesker, der når de løber forbi, råber, yeah, godt løbet, go, og så videre. Helt fantastisk at få lov at være med her i dag. Det var energien ud på ruten. Ja, jeg synes atmosfæren med folk, der klappede, og sådan, det var også virkelig fedt. Stemningen var virkelig fed derude. Ja tak. Ja, tak. Jeg synes helt klart, det fedeste det var at komme i mål med en masse opbakning. Ja, den opbakning, man mødte i turen, altså, det var mega fedt. Især når man sådan havde det svært der midtvejs, så hjalp det virkelig meget, der stod forældre, elever og lærere og opbakning.